Hej, howdy. Kan I huske, at jeg talte om et byggesæt, som at jeg var i gang med at bygge? Leo 451. Nu er jeg så langt, at jeg har fået malet det, og jeg har fået det sat sammen. Nu skal jeg så bare se og få sat mærkerne på. Delvist få sat 5 mærker på. Ja. Og hvis man nu kigger her på, så er det altså det, som jeg er her på, som at jeg forsøger at få til at ligne. Og det er altså den, der hedder 447. Ja. Det er spændende at se, hvordan resultatet bliver. Sådan er det. Sådan er det her. Ja, men det er søndag, og jeg håber, I nyder det. Det er søndag. Det er sommer, det er sol, og det er søndag. Kan I have en god dag.